I denne korte video får du en gennemgang af de grundlæggende funktioner for dommerbordet. Her ser du først, hvordan dommerbordet ser ud, når du sætter dig ved det. Det første du skal sikre er, at det er den rigtige sportsgren, der er valgt. I displayet til højre vil du se, der står håndbold. Skulle det ikke være tilfældet, kan du ændre det ved i den midterste række at trykke på det øverste håndboldsymbol, hvorefter displayet viser håndbold. Hvis du vil gemme dette til de senere kampe, tryk på A. I den højre del i displayet ser du for øvrigt forskellige indstillinger, og du ser udvisninger og timeout. I den øverste venstre del ser du display for henholdsvis målscore og den forløbende tid i kampen. Nederst til venstre ser du knapper, hvor du registrerer score for henholdsvis hjemme- og udehold. Du har herefter start og stop af tid, samt manuel horn og reset. Og sidst ser du total reset, som bruges, når kampen er slut, hvor begge knapper skal trykkes ned samtidig. Kontroller tidsindstillingen inden kampstart. Her vises i displayet, at kamptiden er 30 minutter. Skal du ændre den til for eksempel 20 minutter, så tryk på E-tasten og indtast 2.0 i tastaturet og afslut med Enter. Den nye tid vil nu stå i displayet. Hvis denne tid skal bruges i efterfølgende kampe, kan du med fordel trykke A, så det gemmes. Hvis du ikke trykker A, vil tiden efter kampen, hvor der trykkes på master reset, blive sat tilbage til 30 minutter. Når dommeren fløjter kampen i gang, trykker du på den grønne startknap. Betjening under kampen. Når kampen startes eller ved tryk på menutasten, så skifter displayet, så det ser ud, som du ser her. Her vises udvisningsminutterne, der vises hvilken periode, og der vises nogle timeout-oplysninger. Du kan se, der står H-0 og G-0. Det indikerer det antal udvisninger, der er aktuelle for henholdsvis hjemmehold og gæsterne. Hvis dommeren stopper tiden i kampen, så tryk på den røde stop-knap. Tryk på den grønne startknap, når kampen igen skal sættes i gang. Når et hold scorer, tryk på plustasten ud for H, hvis det er hjemmeholdet, og ud for G, hvis det er gæsterne. Tryk herefter på Result. Når du har trykket på Result, vil den nye målscore blive vist på måltavlen i hallen. Hvis du får registreret en forkert scoring, kan du rette det ved at trykke på minustasten efter samme retningslinjer, som jeg nævnte før, og derefter på Result. Udvisninger. Når en spiller udvises, tryk C for hjemmeholdet, eller tryk D for udeholdet. Der kan registreres 3 udvisninger ad gangen for hvert hold. Bemærk venligst, at du først må trykke på C eller D-knappen, når dommeren fløjter spillet i gang. Hvis dommeren stopper kampen i forbindelse med udvisning, så trykker du på den røde stop-knap. Herefter kan du trykke på C eller D-knappen
og der vises så 2 minutter i displayet, og når kampen sættes i gang igen, tryk den grønne startknap, og nedtællingen på udvisningerne starter automatisk. Får du registreret udvisningen forkert, tryk H-knappen og derefter C eller D, alt afhængig af hvilken en der skal rettes. Er du for eksempel kommet til at registrere en udvisning på hjemmeholdet, der rettelig skulle ligge hos gæsterne, så trykker du altså på H-knappen og på C-knappen, hvorefter udvisningen for hjemmeholdet nulstilles, og du kan nu registrere udvisningen korrekt på gæsterne, som tidligere nævnt. Når udvisningen er slut, hører du en hyletone. Nederst ser du et eksempel, hvor hjemmeholdet har en udvisning, og gæsterne har 3 udvisninger. Der kan du se, hvordan det vil være registreret i det højre display. I displayet og på måltavlen, der ser du altid tiden for den korteste udvisningstid i tilfælde af, at der er mere end en udvisning på holdet. Hvis en spiller skal have ekstra 2 minutter, trykker du A eller B samt C eller D, afhængig af om det er hjemmehold eller gæster, der skal have de ekstra 2 minutter. Hvis gæsterne, som i det tidligere eksempel, for eksempel har 3 udvisninger, vises de 3 udvisningstider, som du ser det her nederst til højre. Du trykker D, F eller H, alt afhængig af hvilken af disse, der skal have de ekstra 2 minutter. Ved halvleg eller ved kampafslutning tuder hornet, og uret stopper automatisk. Når første halvleg er slut, tryk på reset, og kampuret nulstilles, og perioden ændres automatisk til 2. Når kampen igen startes op for anden halvleg, trykker du bare på den grønne startknap. Når kampen er slut, og dommerne har godkendt resultatet, tryk de 2 master reset-knapper ned samtidig. Skulle du i øvrigt være i tvivl, er du selvfølgelig altid velkommen til at stille spørgsmål. Du vil også på HMH's hjemmeside under vejledninger se den totale vejledning til dommerbordet i PDF-format, som du kan hente der. God fornøjelse.